har 2 veninder. De er faktisk meget forskellige. Den ene hedder Mia, og den anden hedder Mette. Mia, hun fortæller mig tit, at hver gang hun har fået en negativ tankegang, så sætter hun sig ned i sofaen. Og nede i sofaen, der sidder hun og tænker lidt over den her negative tankegang. Og det der er jo problemet med at tænke over en negativ tankegang, det er, at desto mere tid du vælger bevidst at give negative tanker, desto mere kommer det til at fylde i dig. Så desto mere hun tænker på den her negative tankegang, desto mere fylder den i hendes indre. Den her negative tanke, den giver hun simpelthen plads og mulighed for at vokse ind i hendes indre. Og det gør, at hun sidder og bliver mere og mere deprimeret. Tankegangen, den kunne eksempelvis være den samme, som så mange andre piger har. Jeg er grim, fed, klam og ulækker. Så det vil sige, Mia, som jeg kender, og Mette, som jeg også kender, lad os sige, de får begge to den samme tankegang. Jeg er grim, fed, klam og ulækker. Og Mia, hun vælger, når hun får den her tankegang, sætte sig ned i sofaen og tænke over den her tankegang. Og dermed giver hun tankegangen langt mere ressourcer, end den behøver at få. Hun giver langt mere tid, end den behøver at få. Og den her tankegang, den vil måske vokse ind i hendes indre og komme til at betyde, at hun bliver doven, hun bliver ked af det, hun bliver ligeglad med alt, og hun sidder bare deprimeret. Mette, som jeg også kender, hun er en fuldstændig anden personlighedstype end Mia. Men ikke desto mindre, så har hun fået nogle livsstilssamtaler, hvor hun har fået nogle redskaber til at takle de her tanker anderledes. Så selvom hun får den her samme tankegang, som Mia hun har haft, jeg er grim, fed, klam og ulækker, så vælger Mette nu at gøre noget, der hedder proaktivt. Det vil sige, at hun vælger at tage et valg, uanset om hun har lyst eller ej. Så Mette, når hun får en negativ tankegang, jeg er grim, fed, klam og ulækker, så vælger hun at være proaktiv. Hun vælger altså at gøre noget aktivt, uanset om hun har lyst eller ej. Mette, hun vælger nu hver dag at løbe, hver gang hun får en negativ tankegang. Og hver gang hun nu er at løbe, så fortæller hun mig, så løber hun forbi det træ der. Og når hun løber forbi det træ, så har det træ så mange gode minder, at den negative tankegang, den ikke får så meget plads i hendes indre. Så løber hun videre, og når hun løber ud forbi den her eng, så oplever hun altid den store sø, hvor der er en masse svaner og dyr og fugleliv. Og det minder hende om en masse gode ting. Så selvom hun har verdens samme tankegang med ud at løbe, så får den negative tankegang ikke så meget plads, fordi hun ser jo træet, hun ser jo søen, hun ser en fyr, som hun snakker med, og det gør, når hun er proaktiv, når hun tager et valg, noget aktivt valg, hvor hun vælger at gøre et eller andet, uanset om hun har lyst eller ej, så får den negative tankegang ikke så meget plads i hendes indre. Det vil sige, for Mettes vedkommende, så er det hende, der styrer de tankerne. Det er ikke tankerne, der styrer hende. For Mias vedkommende, der giver hun tankerne en masse plads, de vokser i hende, og de gør hende deprimeret. Men Mette, hun vælger at være proaktiv, hun vælger at gøre noget aktivt, når hun har en negativ tankegang. Og det resulterer i, at de negative tanker, de ikke får magt over hendes liv. Hvordan er du? Hvordan er du egentlig? Får de negative tanker lov til at få plads i dit liv? Jeg håber, vi er enige om, at uanset hvem du er, hvor du kommer fra, og hvad du laver til hverdag, så er det dig, der bestemmer over din tankegang. Du skal ikke tillade negative tanker og få råderum og plads i dit liv, hvis du ikke ønsker at have dem der. Men du bliver nødt til at få nogle redskaber og teknikker til, hvad du kan gøre for at få de negative tanker væk. Et godt råd til dig her i slutningen, det kan måske være, at du vælger at være proaktiv. Du vælger at gøre nogle ting med din tankegang, som gør, at den ikke får lov til at få så meget plads, som den før han har fået. Måske skulle du vælge at være proaktiv. Vælg at gøre et eller andet, vælg at tegne, vælg at snakke med en veninde, vælg at gøre et eller andet beslutsomt, vælg at gøre et eller andet vigtigt for dig, for at de negative tanker, de ikke får den plads, som de måske gerne vil have. For de negative tanker, det kan vi ikke undgå. Man kan ikke undgå, at der kommer negative tanker, det får jeg også tit. Men det får ikke lov til at få råderum og plads i mit liv, fordi jeg vælger også at gøre noget proaktivt. Jeg vælger nogle gange at køre en tur i min bil, eller høre et godt stykke musik, eller jeg vælger at sidde og nuse med min computer, eller lave noget hobbyst, som ligesom gør, at de negative tanker, de ikke får plads. Jeg synes, du skal prøve det samme. Prøv at få skrevet alle de negative tanker ned. Se om det er de samme og det samme. Og når du så får de her negative tanker, så prøv at gøre et eller andet proaktivt. Prøv at vælge, hvad du gerne vil gøre næste gang, og gør det hver gang. Så vil du opleve, at de negative tanker, de ikke får den plads, som de før han har haft. Og det vil give dig livskvalitet. Ha' en rigtig god dag. Jeg glæder mig til at se dig i næste uge. Hej.